Thank you.
kommer lige og med noget andet til dig om lidt. Det er super. Oh!
Thank you.
En live, doe dat even. Ik heb het echt. Ja, dat is het. Ja, dat is het. Ja, dat is het. Det er også en god kanal. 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 Det er også en god kan